Det er Ole Frederik. Kom, hjælp ham, Frederik. Det er lidt bedre end der. Så de skal have Frederik ud nu. Kom bare, pres på, Frederik. Pres på, Frederik. Yeah.
Stille og roligt, stille og roligt nu. Så skal bare spille den rundt, spille den rundt. Ja, det er flot. Frederik G. eller Niklas, hvis I er trætte, så byt med Benjamin. Stil og roligt. Niklas, bare blive over hjørnet derovre. Lige over hjørnet derovre, Niklas. Bare blive derovre. Det er godt blokket, det der. Ro på igen, ro på igen. Kom Niklas, presse den. Kom Bynja. Sådan der. Ind med det. Kom bare, Benjamin, kommer. Han kommer bare tilbage med Diego. Kom, Niklas. Stil og roligt. Hold på den, hold på den, hold på den. Hold på den, Niklas. Det er flot. Niklas over stregen. Over stregen med jer. Over stregen, Frederik. Over stregen. Rolig, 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 rolig. Vi er med tilbage nu. Og Frederik. Ro på igen, ro på igen. Kom. Bare ro på.
Frederik. Næste kamp spilles til Svend Gynge. Svend Gynge skal lande på udgang. Kom hen og dæk målet. Niklas er fri. Ikke mere fri. Ja, det er flot.